Jeg hedder Umid Nikkerbat. Jeg er PhD-student og læge ude på afdelingen for hjertesygdomme. Jeg har lige nu holdt oplæg om min forskning, som omhandler, hvordan man behandler forsnævringer i de blodårer, der forsyner hjertet, og hvordan jeg med et lille kamera, som vi har arbejdet på de sidste mange år, kan føre det kamera ind i hjertet og tage nogle meget, meget, meget detaljerede billeder af hjertet indvendigt fra, og på den måde forhåbentlig optimere behandling af hjertesygdomme fremadrettet. Ja, det er mega fedt at få lov til at snakke med mennesker, der ikke har hørt om din forskning før, og få lov til at møde folk, som går, altså de mennesker, som din forskning egentlig påvirker. Så det er mega fedt at få lov til at snakke med folk og få lov til at se, hvad de har af spørgsmål, og hvad de også har af kritiske spørgsmål nogle gange. Det er fedt. Det er mega, mega fedt at få lov til at formidle for andre end bare altså sin forskningsgruppe. Jeg hedder Mathias Klæsen. Jeg arbejder på AU som lektor og leder af det, der hedder Recreational Fear Lab. Jamen her der kan de komme og få deres egen frygt lige i fæset ved at komme ind i sådan en virtual reality horror simulation, hvor man bliver udsat for forskellige fobiske scenarier, og så får man målt sin frygt om det. Der er fobi for edderkopper, eller højder, eller indelukkede rum. Hey, jeg hedder Katrine, jeg kommer fra Institut for Geoscience, Aarhus Universitet. Vi står op ved Stakladen i dag, hvor der er forskningsstøjen. Og her kan I se vores udstilling om det projekt, forskningsprojekt, der hedder North Sea Rex. Som I kan se, kan man læse en masse på de her plakater, der er sat op. Og så er der også de her stande, hvor I kan se forskellige objekter, der er udstillet. Og der er sådan noget interaktivt skærme, hvor man kan prøve at dykke ned og udforske vraget selv.